Hey Mark, hvad sker der? Lakse, du opfører dig mega underligt lige nu. Hvad mener du? Jeg har sgu da altid været en bad guy. Lakse, er det på grund af den der nye film, Bad Guys, at du siger det der? Nej Mark, det er det faktisk ikke. Jeg er bare mega sej. Jeg har altid været en bad guy. Og det er derfor, jeg tænkte mig at lave den her video i dag. I dag der skal jeg nemlig vise jer, hvordan man bryder loven og er en skurk. Hvordan man laver ulovlige ting. Og jeg skal også huske at sige, at den her video er en reklame for den nye film i biografen, Bad Guys. Men Lakse, super barske. Det er jo slet ikke det, den handler om. Den handler om nogen, der prøver at være gode, altså så folk godt kan lide dem. Mark, der står bad guys, det er det filmen hedder, det betyder slemme fyre, så selvfølgelig handler den om nogle skurke. Prøv, kan du ikke bare vise noget af traileren, og den ser mega fed ud. Og så rosinen i pølseenden er der mig, den store stygge ulv. Men måske vil jeg ikke være... Hvad? En bad guy? Nej, nej, nej! Vi vil altid være skurke! Bad guys, de er super barske. Kom så, Mark, så skal vi ud og lave noget ballade. Mark, altså, hvad laver du? Undskyld, jeg vidste ikke, hvor du skulle hen. Mark, prøv at høre, hvis du skal være min onde superskurkemarker, så skal du være lidt mere tækket. Hvad er det egentlig også for noget tøj, du har taget på? Det er sådan helt, og dit hår. Prøv, du ligner en hjemløs, der byttede tøj med en klovn. Du ligner en hjemløs klovn, Mark. Det kan jeg da ikke bruge som superskurkemarker. Hvis du skal være sådan der, så ved jeg ikke, om jeg gider at være med, Lakse. Mark, okay, så kan jeg lave det på den her måde. Hvis du lige filmer videoen, så får du dem her. Hvad er det? Ja, det er fribilletter til at komme ind og se Bad Guys i biografen. Altså, jeg havde egentlig tænkt, at det var en af jer, der ser med, der skulle have de her billetter til sidst i videoen. Men Mark, du får dem her, hvis du lige filmer i dag. Så skal du også lige lade være med at stikke mig og fortælle til politiet, når vi går rundt og laver ulovlige ting. Okay? Okay, men så skal du også være mere flink mod mig resten af videoen. Jeg skal nok være sød. Så sød som en skurk kan være. Kom så, det er tid til første tip. Skurke går over for rødt lys, fordi hallo, man har jo ikke tid til at stå og vente på, at det bliver grønt, når man er på flugt fra politiet, vel? Nu vil jeg lige vise jer, hvordan man går over for rødt lys, uden at blive kørt ned. Ej, Lakse, det kan du altså ikke gøre. Det er alt for farligt. Hold nu op, Mark. Man lever livet på kanten som skurk. Politiet kan give dig en bøde for 700 kroner, Lakse, for at gå over for rødt. 700 kroner? Det er mange penge, jo. Mark, vi behøver heller ikke at gå over rigtigt for rødt lys, vel? Altså, så vi ikke filme det, så jeg går over for grønt, men så filmer vi lige op på et rødt lys og klippe sammen, og så ligner det, at jeg går over for rødt lys. Kan vi ikke gøre det? Det kan sikkert godt fungere, Lak. Det er fint nok, det ved børnene ikke. Ja, det gør vi så. Okay, så går vi. Der blev lige rødt til sidst, Mark. Fik vi det? Så det fedt ud? Ja. Så det sejt ud? Det så mega sejt ud. Jeg ved lige, hvad vi skal lave nu. Altså en rigtig ballade. Rigtig ulovligt. Kom nu. Ja, ja. Laks. Hvor må vi ude være her? Nej, men altså, så må de sgu da låse deres kælderrum, ikke? Vi vil lige lave noget ballade. Hurtigt. Så er der ikke nogen, der ser dig. De er jo alle sammen på arbejde. Der er ikke nogen. Kom så. Hvad er det mest kreative, en skurk kan lave? Street art selvfølgelig. Graffiti. Jeg har taget en masse spraymaling med og tusser og alt muligt fedt. Så laver vi et kunstværk. Et eller andet bad, ikke? Ej, den er perfekt. Ej. Vi laver det på den væg der. Kom så. Jo, vi kan være et skjul heroppe af det her skur. Lakse, du kan ikke direkte på væggen. Hvorfor ikke, Mark? Det er mega ulovligt, Lakse. Og hvad så? Det er det, den her video handler om. Nu skal vi lige være bad. Kom nu. Du kan få 4 år i fængsel for at male graffiti. 4 år. 4 år, det er... Det er mange år. Det er mega mange år. Men Mark, jeg har heller ikke tænkt mig at gøre det lige på væggen, vel? Jeg gør det på... Den er der ikke nogen, der skal bruge. Det er en gammel plade. Ved du hvad? Det er lidt ligesom, jeg giver dem en gave. Så laver jeg lige et kunstværk til dem. Det gør vi lige. Det er fint nok, tror jeg. Så gør vi lige pænt. Okay, det er ikke lige så ondt som Voldemort ondt. Det er mere sådan prank. Haha, prank ondt. Nu laver vi et fedt bad guys street art maleri. Det glæder mig til. Beskyttelsen intakt. Bare fordi man er skurk, kan, er man jo ikke en idiot. Er du klar? Hvad skal det betyde? Ikke noget. Mark, prøv at høre. Det kan godt være, at jeg giver dig bang. Altså. Har du også en maske til mig? Nej, Mark. Det må du da selv huske at tage med. Så gå lidt tilbage. Sådan der. Det er fint. Jeg tror, der er børnelås på. Skal jeg? Ja, du kan jo ikke. Ja, det er sgu da, fordi jeg har løsnet den for dig. Mark, det her det er selvlysende spraymaling. Jeg ved ikke, om det virker. Det er selvlysende orange. Oh, det er en bad farve, det her. Det her er min baggrund. Den er nogenlunde færdig. Jeg har brugt en masse forskellige sprayfarver oven i hinanden for at lave sådan en abstrakt baggrund. Det, jeg har tænkt mig at lave ovenpå nu, er nogle mega seje bogstaver. Og jeg prøver lidt at se, om jeg kan lave dem i stil med den måde, som Bad Guys-filmen er lavet på. Fordi
Faktisk, det er en mega, mega fed måde, den er animeret på. Den er sådan tegnet helt særligt. Der er sådan nogle seje scener, som nærmest ligner sådan en grafisk tegneserie. Det ser mega, mega cool ud, og jeg håber, jeg kan gøre det lige så cool. Lad os prøve. Jeg starter med hvid. Det bruger jeg som en skitsestreg. Så maler vi det over bagefter. Vi mangler lige det sidste, fordi prøv lige at se de her bad guys. Altså det er her ulv, det er Don Piranha, det er Mr. Hai, Sir Slange og Tarantula. De er, jamen det er jo et kongeteam af skurke, og de er sådan super berygtede i den her verden inde i bad guys filmen. Så siger Max så, at de prøver at blive gode, men det tror jeg altså ikke, at det den handler om. Det må du selv se. Nej, Mark. Mark, man må selv tage ind i biografen og se den. Og det kan være, at du skal dele nogle af dine billetter med dem, der ser med, hvis du ikke holder op. Lakse. Så kan jeg kan give... Ved du, jeg kan give fire af dem væk. Fire? Okay. Fire billetter. Dem er der på højkant til jer, der ser med nu til sidst i den her video. Men lad os lige få lavet det her kunstværk færdigt, fordi jeg skal også ud og... Jeg tænker, at vi skal ud og stjæle noget frokost eller et eller andet. Vi skal ud og lave nogle flere ulovlige ting. Jeg har taget en tus, og så tænker jeg bare lige, at jeg vil lave sådan som en tribute til de her skurke, så vi har... Her ulv, Tarantula, Mr. Hai, Don Piranha. Hvad laver du, Laks? Dr. Laks! Det er da mig, hvis jeg nu var med i deres klub. Du er ikke med. Nej, Mark, jeg er ikke med i filmen. Men jeg kunne da godt være... Altså, en laks, det er jo sådan ret ondt dyr, ikke? Nej. Så jeg kunne godt være sådan ret ond skurk. Dr. Laks! Så har jeg måske sådan nogle magiske, kreative kræfter. Lakse! Hvad? En laks er overhovedet ikke ond. Overhovedet ikke uhyggelig. Jo, den er. Prøv at høre. Jer, der ser med, gider ikke lige skrive ned i kommentarfeltet. Mark, han tager fejl. Laks er mega uhyggelig. Og onde og skurkeagtige. Nu ødelagde du det faktisk for mig. Ja, nu går jeg ud og laver noget andet bad. Ja, nu har jeg da tænkt mig at gå ud i byen og lave et eller andet ulovligt. Jeg går nu, Mark. Hvem skal rydde op? Der er ikke nogen skurke, der rydder op. Vi lader det stå. Kom nu. Kom nu! Ah, hvor er det bare nederen, det her sted, Mark. Altså, det er så mega varmt. Jeg har den her jakke på. Man kan ikke både se sort og sej ud, og så kan solen ikke skinne, vel? Altså, gå nu væk. Kan lugte det, Mark? Lugter godt. Ja, der lugter og stinker af blomster. Dumme blomster. Man brænder alt over det hele. Man får allergi, og man bliver brændt, og det er bare fucking nederne ude i naturen. Jeg har taget snacks med. Jeg har spist dem alle sammen. Jeg har faktisk også drukket din sodavand, Mark. Det. Ej, Lakse. Samle lige det der op. Mark, jeg gider ikke samle op, vel? Er der en ting, som skurke er gode til, så er det selvfølgelig lige at skovsvine lidt. Det var din cola. Jeg har faktisk taget frokost med til dig, Mark. Det er en halv banan. Rip. Lakse. Hvad? Mark, du er sådan en regelrytter hele tiden. Jeg gider ikke faktisk at finde mig i det. Prøv at høre. Nu går jeg ud og fanger en and. Jeg synes faktisk, Laksen opfører sig som en kæmpe idiot. Jeg synes slet ikke, han er sej. Han er slet ikke sej overhovedet. Nu er jeg gået og samlet alt hans skrald op. Det er slet ikke engang sejt at bryde loven. Jeg har set den trailer til Bad Guys. De virker mega seje. De virker faktisk bare nogen, som gerne vil være gode. Jeg tror, at Laksa, han har mistet forstanden. Altså, han er blevet helt bims. Mark, kan du se det? Ja, det er Frederiksbergcenteret. Det er en skatkiste fuld af alle mulige dyre ting, som jeg kan stjæle. Jeg har nemlig tænkt mig at vise jer, hvordan man stjæler nu. Så. Nej. Det skal du ikke gøre, Laksen. Du skal blande dig fuldstændig udenom, Mark. Det er jo fordi mega ulovligt. Du skal ikke engang med ind. Du er alt for klodset med din krop og det der kamera. Ved du forresten, hvad der sker inde i Frederiksberg Center i morgen? Nej. Jeg har en tegneworkshop derinde. Så kan du lige komme og tegne med mig i morgen den 7. maj. Der står meget mere om det nede i beskrivelsen. Så hvis man er heldig, så kan man komme med, møde mig. Og så kan man jo tage ind og se Bad Guys-filmen bagefter. Nu går jeg lige indenfor og ser, hvad jeg finder. Du skal ikke, ved du hvad, hvis du ringer til politiet, så smadrer jeg dig. Du må godt komme med lidt af vejen, Mark. Nu går jeg lige ind, så kigger jeg lige, snupper lige nogle ting i lommerne. Mark, kan du høre mig? Kan du se deroppe? Deroppe over Humac. Der er overvågningskameraer over butikkerne. Der er også et derovre. Hvis jeg nu bare har det her med hele vejen rundt. Der er vagter, der er vagter. Nej, nej. Jeg nåede slet ikke til det. Så du ikke de to vagter, der er kommet ned ad rulletrappen? Lige da jeg kom ind. Nu siger jeg bare lige noget. Jeg tror ikke, at det er et særligt godt sted at være en skurk. Altså jeg tror lige, når man skal lære at skurke, det er ligesom alt muligt andet, man skal lige lære det, ikke? Så jeg tror, vi skal starte med noget nemmere. Altså vi skal starte med noget, der er så nemt som at stjæle slik fra et barn, ikke? Nej, det gør du ikke. Det er fandme en god idé. Det gør du ikke. Det gør, Mark, vi skal på tur. Er I klar? Nu skal jeg virkelig lære jer at stjæle som en skurk. Mark, kan du se ham derovre? Altså, hvorfor gemmer du dig? Ja, kan du ikke se ham drengen derovre? Det bliver skide sjovt, det her. Så, selvtillid. Du er stærkere end ham.
Hvad så der, splice? Den tager jeg lige. Smager dårligt. Hvorfor siger du det? Idiot! Men jeg følger dig stadig på YouTube! Au, Mark! Han slog mig lige maven! Og nu har jeg også fået is på skoen, og min bukser er blevet beskidte. Totalt unfair! Jeg synes ikke, at det var sygt. Du kan ikke filme nu, Mark! Sidder du og græder rigtigt? Nej, det gør jeg faktisk ikke, Mark! Jeg synes faktisk, du er rigtig dum. Du står bare og griner af mig, mens jeg bliver overfaldet midt på gaden af en skurk. Det var dig, der lige grinede af et barn, hvor du har stjålet en is. Det finder du bare på ting nu, Mark. Jeg synes faktisk, du er rigtig led, og du er rigtig ond, og du er en super dårlig kameramand og en rigtig elendig ven. Så nu gider jeg faktisk ikke se på dit fjæs mere. Du kan bare skride, kan du. Ses vi i biografen så? Nej, fordi ved du hvad, dine billetter, dem kan du bare glemme, de billetter. De er væk nu. De er væk. Får du lov til at passe dig selv, Lakse? Ja, jeg vil også meget hellere passe mig selv. Jeg går, Lakse. Ja, så går din vej, Mark. Så kan du bare skride din vej afsted af helvede til. Det var ikke engang særlig god is. Finder selv ud af, hvordan man laver YouTube. Det kan jeg sagtens. Er det i fokus? Ser det godt ud? Han er ikke gået rigtigt. Mark! Hey, YouTube. Det har ikke været den fedeste dag. Nu er jeg uvenner med Mark. Og jeg kan ikke finde ud af at filme selv, og jeg har brudt loven flere gange, og jeg synes ikke engang, det er særlig fedt at have sort tøj på. Så jeg gider faktisk overhovedet ikke være skurk mere. Jeg savner Mark. Det er Mark. Hej Mark, det er Lakse. Hvad vil du, Lakse? Jamen, jeg vil bare gerne sige undskyld, fordi det var ikke, jeg mente ikke noget af det, jeg sagde. Du er en god kameramand, og jeg har masser af biografbilletter, du må gerne få dem, du må få dem alle sammen. Men Lakse, jeg skal kun have to billetter. Jeg skal bare have, at du lover, at du holder det, du lover. Det er det eneste. Jeg lover, at jeg holder, hvad jeg lover. Og jeg lover også, at jeg holder op med at være en skurk. Det er ikke særlig fedt at være en skurk. Det er alt for svært og kedeligt, og folk bliver sure på en. Jeg vil meget hellere være glad og lave gode ting og sådan noget. Sådan, jeg vil hellere være helten. Så kan vi være helte sammen, hvis du kommer tilbage. Okay, Lakse, det er mega glad for, du siger. Jeg kommer tilbage med det samme. Ej! Fedt! Jeg venter her. Jeg er lige ved siden af isen. Vi ses! Yay! Mark er tilbage! Okay, dagens lektie i dag er, lad være med at gøre ulovlige ting. Og det er sindssygt nederen at være skurken. Det er meget federe at være helten. Og det er faktisk præcis det, Bad Guys-filmen handler om. Skurke, der prøver at blive the good guys, altså helte. Og jeg tror virkelig, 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 at det er en fremragende film. Jeg glæder mig personligt mega meget til at tage Mark med ind i biografen, yes, og se den. Det bliver mega sjovt. Så jeg håber også, I har lyst til at se den i biografen. Og hvis du nu ser den her video i dag, den 6. maj, en fredag, så i morgen, den 7. maj, i Frederiksberg Center, der har jeg en tegneworkshop, og der kan man selvfølgelig også komme og møde mig, og så kan man selvfølgelig se filmen i deres biograf. Så det glæder jeg mig virkelig meget til. Det minder mig om, nu er jeg jo ikke en skurk længere, og derfor så skal man holde, hvad man lover. Jeg har faktisk 4 fribilletter til at komme ind og se Bad Guys i biografen, og dem er der en af jer, der kan vinde, hvis I kan svare på et simpelt spørgsmål. Hvad hedder hajfiguren fra Bad Guys-filmen? Jeg har sagt det tidligere i den her video, så man kan godt gå tilbage og tjekke. Måske kan I godt huske det. Skriv det ned i kommentarfeltet, så vælger jeg en tilfældig vinder, der vinder de her 4 billetter. Og så vil jeg bare gerne sige tusind tak, fordi I har set med i dag. Jeg håber ikke, at der er nogen, der er blevet ked af det, da jeg var en skurk. Så vil jeg virkelig gerne sige undskyld. Men jeg gør det aldrig igen. Jeg driller aldrig Mark igen. Du er tilgivet. Kun lidt måske driller jeg dig. Lidt Mark. Du er tilgivet for i dag. Okay, men i hvert fald, klik på skærmen lige nu, hvis du vil se en af mine andre videoer. Du kan klikke her, eller her, eller her, eller her. Og så må du bare have en helt vild dejlig weekend. Vi ses igen i min næste video. Den kommer på fredag kl. 2. Hej!